findes en norsk filosof. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. Han peger faktisk på, at når man har den der sådan lidt halve promille i blodet, så er det jo der, hvor du sådan bliver sådan lidt mere afslappet, lidt mere parat og mere modig, simpelthen, ikke? Anne, synes du, jeg har været kedelig? Er det jo ikke samme Martin, som jeg træffede? What a life! Så er vi ikke nærmere nu, skal vi prøve. Daglig indtagelse af alkohol, tilstræffes et konstant niveau på en halv promille. Jeg tror, der er mere at hente det her. Måske endda lidt højere. Ja, det er godt nok lang tid siden, jeg har haft det.